Ja, som de kunne se, så er anfører Morten Olsen med, spiller sin 76. landskamp. Vi skal lige have den irske nationale melodi, Soldier Song, eller på irsk, Auron Navin. Som vi kan høre, stemningen fejler bestemt ikke noget, og det er ikke mindst omkring en 4.000 danskere, som sætter deres præg på tilskuerpladserne. Jeg havde nær sagt som sædvanligt. Her har vi det irske hold. Den irske manager Owen Hand er i spidsen for dette hold for sidste gang, siden han overtog ordet i 1980 til 40. landskamp, og det væltede ind med afbud til ham, så det er ikke det bedste irske hold, der kan spilles. Det her er til gengæld noget nær det bedste danske hold, der kan spilles, og som vi kan se, anfører Morten Olsen er altså med, til trods for, at han i de seneste dage har været under behandling for en fiberskade. De har ham her med nummer 4, og med nummer 8 nede til højre, så de Jesper Olsen, som vi kan vinke velkommen tilbage i landsholdsgruppen. Han var jo sidst med grundlovsdag mod Sovjetunionen, blev skiftet ud i pausen, da Danmark jo spillede noget af det dansk landshold vel nogensinde har præsteret. Jesper Olsen afløser Frank Arnesen på holdet. Jan Mølby er rykket ind på midtbanen i stedet for Jørgen Bertelsen i sammenligning med det hold, der for knap en måned siden vandt med 5-1 i Norge og dermed i realiteten sikrede dansk kvalifikation til Mexico. Okay, den er ikke helt sikker endnu, men der skal altså ske fuldstændig utrolige ting, hvis ikke kvalifikationen skulle være i orden. Senere i aften spiller jo Schweiz og Norge, men jeg tør næsten ikke tale om de ting, der skal ske for, at Schweizerne kan overtage Danmarks plads. Det er noget med, at vi skal tabe 7-0 her, og Schweizerne skal vinde 7-0 over Norge. Nej, vi skulle meget gerne forsøge at få uafgjort i denne kamp, og derved vinde kvalifikationsgruppe 6. Det kan måske give en fordel. Man ved det ikke rigtigt nu. Man aner ikke, hvordan der siges i forbindelse med lodtrækningen til slutrunden den 15. december. Det kan måske give en fordel. Men Thomas Rosen, vi må nok konstatere, at det her, det har ikke ret meget at gøre med en fodboldbane. Nej, nu har vi været præsenteret for nogle af slagsen, og ja, selv de irske spillere, jeg snakkede før kampen her med Liam Bray og Stapleton, og de rystede da de var inde for at se banen og være meget skuffet over, hvor langhåret den er. Og det betyder jo meget, blandt andet for den position, småbolden kan blive hængende. Så det er en dårlig bane på grund af, at det er en rugby-bane, og man har ikke givet klippet den. Ja, Sepp Piontek bad så sent som i går efter træningen om, at den blev klippet, men det har man nægtet, for det er at blive en rugby-bane, som er udlånt til fodbold på denne specielle dag. Dansk fodbold har spillet her før, og vi har jo aldrig kunnet vinde her, men det her fodboldlandshold har jo rammet en pæl igennem alt, hvad dansk fodbold ikke har kunnet gøre før, så hvorfor ikke også i dag? Det er i hvert fald dejligt, synes jeg, for en gangs skyld, at kunne overvære en landskamp, hvor Danmark er impliceret i en nogenlunde afslappet atmosfære i forhold til de nervesønderrivende opgør, de har kastet os ud i. Fred Melkjær. Søren Lerby. Nielsen i luften. Nummer 10 Stapleton. Og her Morten Olsen, som forhåbentlig holder i denne kamp. Søren Lerby. Se hvordan bolden hopper og danser på den meget, meget ujævne bane. Det er faktisk græsspotter, der er over hele banen. Melkjær i luften ved nummer 2. Moran. Eller Moran, som han hedder.
forbi Frank Stapleton. Inde på midten ligger Tony Cascarino. Så Busk mod Stapleton. Frispark. En af den østrigske dommer Møller. Rutinerede dommer med det verdensmesterskabet i Spanien for 3 år siden. Frispark. Busk i luften med Stapleton. Og nummer 6 er det den mest rutinerede spiller hos irerne, Liam Brady. Hentet hjem fra den italienske klub Inter. Overfor en italiener. Berggren. Lerby skubber til nummer 7, Paul McGrath. Jeg synes allerede der, man kunne se, at bolden bliver hængende i græsset, og der skal altså mere fart på, end der normalt skal, og det tager et stykke tid, inden man vender sig til det. Lidt ærgerligt, at i pragtfuld fodboldvejr, og i en kamp, der vel, skal vi sige, trods sin betydning, kan tages, som du sagde før, Svend, afslappet på, at der ikke er muligheder for, at vi kan få set vores hold yde det bedste. Jeg tror, det bliver svært i dag. Ja, det rullende, elegante shotpassing-spil, tror jeg næppe vi får at se. Men det er ikke nogen umulig opgave at få uafgjort her. Sådan Lerby. Ivan Nielsen. Skavdrup. Han bliver skåret i af klubkammeraten Paul McGrath. Klubkammerat fra Manchester United. Fred Melkær. Kevin Moran, også fra Manchester United, i ryggen. Er kendt som lidt af en hård nitte. Og dansk frispark. Jesper Olsen. Søren Lerby. Inde på midten Berggren. Fornuftigt, at Jesper Olsen sparker ind på benet af Liam Brady. Mølby. Og Jan Mølby igen. Og så et træk til siden. Og der er frispark kan. Skubber sig af. Frem, mener dommer Frans Hører. Nummer 4 og 10'erne, Mark Lawrenson, kammerat med Jan Mølby i Liverpool. Der er ikke en eneste spiller fra den irske liga. Det irske hold. Ja, så Lerby laver start og stopsen mod Tony Grealish. Brady skal organisere det irske midtbanefelt. Arbejder jo næsten udelukkende med sit venstre ben, så der er noget som Jesper også gør det. Det er John Sivebæk, der har rykket godt med. Berggren inde på midten, Elkjær der er der. Og det bliver jo ikke bedre af, at folkens opspring ikke er, som man kan håbe på. Men forholdene er jo en for begge parter, og vi har dog nok som helhed bedre fodboldspillere på vores hold end pigerne. McGrath. Inden på midten Grealish. Låsen, Sivebæk helt fri i højre side. Grealish. Cascarino. Stapleton. Et perfekt mål af irerne. Tony Cascarino slipper fri i højre siden, og ingen deroppe. Og det er Frank Stapleton. Efter 2-6 minutter spil er Irland foran. De får målet igen. Cascarino. Forbi Søren. Perfekt aflevering ind, og der kommer Stapleton bagfra.
er godt rykket af Sivbæk, det der. Preben Elkjær kommer der, og så er der udlignet. Efter 1 minut efter den irske scoring. Ja, et halvt minut faktisk. Og så har Preben Elkjær scoret sit 31. landskampmål, og det er faktisk endnu flottere end de irske. Den ligger nemlig perfekt, den aflevering fra Sivbæk. Ikke i luften, hvor vi ikke rigtig har noget at skulle have sagt, men der kommer den ned. Lige på fødderne af Elkjær. Godt rykket også af Elkjær. Ja, det sejler da i hvert fald underholdende, det der. Der vil være hånd på bolden der. McGrath. Cascarino igen. Og så Jesper Olsen. Hvor er det så? Nå, der er O'Leary. Arsenal. Stopper. Her igen. Ja. Frister sig fri af de fætte irske markeringer. Tomstrup kommer for at hjælpe Elkjær. Berggren kommer også. Det er han, Berggren. Og så skud. Ej, der er strafspark. Der er ikke dømt. Vi kan se sommeren, vinker afværgende. Jeg synes bestemt, at Berggrens ben bliver låst der. Vi får den her. Berggren drejer rundt her og finder 2 mand ud af det, og så kommer benlåsningen og bliver trådt i hælen af nummer 4, Mark Lawrenson. Sivebæk. Mølby. Det her spil, vi skal prøve at få frem, det her stille og rolige spil. Mølby. Kommer Jesper, åbner venstre siden. Og så McGrath i højre side igen. Stort frispark af Ivan Nielsen mod McGrath. Næsten springer ind og spænder ben der. Brady. Skruet frispark med venstre benet. Cascarino, der kommer i luften. Ja, livligstand på kampen. Spillet godt og vel 11 minutter, og der har været 2 scoringer i 1. Der er frispark til Søren Busk her. Det er nummer 9. Cascarino, der til daglig spiller for den engelske 3. divisionsklub, Gillingham.
Dernæst Michael Laudrup. Ierne. Michael Laurensen. I anden fra Liverpool. Chidi fra naboklubben Everton. Melkjær. Inden på midten ligger Laudrup. Og jeg kan forstå, at vi har mistet billederne hjemme i København, så jeg skal forsøge at holde dem orienteret. Ellers så sendes kampen altså direkte i radio, hvis de har en radio i nærheden. Men jeg skal forsøge at holde de orienteret, som ikke har en radio i nærheden. I øjeblikket er kampens første hjørnespark, så vidt jeg kunne se, dømt til irerne. Ej, det er indkast helt med ved hjørnefladet. Kastes ind til Stapleton, der presses af Søren Busk i kanten af straffesparksfeltet. Spiller bagud til Bæklin, der sparker ind i benet på Søren Busk, og bolden går over baglinjen til kampens første hjørnespark, som er 80 herefter små 14 minutter. Det sparkes i venstre side af bakken Jim Bæklin. Faktisk hele det irske hold på nær målmand, og Mark Lawrenson er fremme. Og den hættes ud til Michael Laudrup, der prøver at presse sig forbi Jim Bæklin, men Bæklin får bolden over sidelinjen til dansk indkast. Dansk indkast en 15-20 meter inde på en banehalvdel over i højre siden, som John Sivebæk går ud for at kaste. Der er ikke rigtig nogen danskere, der kan kastes til. Kaster ind til Mølby, tilbage til John Sivebæk, der spiller yderligere tilbage til Morten Olsen, der angribes af Cascarino, men sparker bolden frem af banen til Michael Laudrup, der angribes bagfra af O'Leary. Der kommer Grealish til, prøver at tage ned med brystet, der kommer Berggren og laver frispark til... Nej, det bliver dømt til modsatte vej. Men bestemt ikke en dommer, jeg er helt enig med i sin afgørelse, østrigeren Frans Løver, men i hvert fald dansk frispark en halv meter inden for en banehalvdel. Det er sparket til Morten Olsen. Morten Olsen trækker med den, angribes sporadisk af Frank Stapleton, spiller en flad bold frem til Michael Laudrup, der taber den hen på fødderne af Kevin Sheedy, der spiller bagud til Martin Lawrenson, der vinder en tackling mod Michael Laudrup, har bolden, trækker op mod midterlinjen, angribes af Berggren, spiller sig på tværs til Tony Grealish. Grealish trækker stadig op mod midten, spiller sig i højre side til McGrath. McGrath der er trukket ud i højre siden, spiller ind mod midten, men der kommer Jesper Olsen imellem for at fange bolden. Den bliver hængende i græsset. Han angribes bagfra af McGrath. Kommer også forbi Tony Grealish, der laver et kæmpe frispark imod Jesper Olsen. Da Bjørnsæk rejser sig op fra bænken og gør store gebærder ind til dommeren. Et grimt frispark. Bæklin kaster sig, eller så Grealish kaster sig ind i benet og på Jesper Olsen, netop som han er ved at slippe forbi ham. Og så havde faktisk skabt frit løb ned mod. Og vi får billeder. Her kan de se frisparket. Der kaster Grealish sig ind og jævner Jesper Olsen med jorden. Han fik ikke engang advarsel. Men Danmark fik frispark. Jesper igen. Spillet godt forløb i Jesper Olsen. Udnytter sin driblekunst. Elkjær. Mølby. Og Jesper med i venstre siden. Kommer der. Jeg synes, det er et godt comeback, vi forløb, vi har set af Jesper Olsen, Tommy. Det er helt afgjort, og det jeg især er tilfreds med, det er hans defensive spil. Han har været mere luft godt af i venstre side og har erobret bolden et par gange, og der er kommet meget mere tyngde i hans spil, da vi så ham sidst i Idrætsparken mod Sovjet. Okay, der var han også plaget af en ankelskade, som senere holdt ham ude af Manchester Uniteds hold i 6 uger, tror jeg det var. Men han er helt på toppen igen. Han er en af de dominerende spillere igen hos Manchester United. Her er det Bæklin. Også kommet imellem af Sivebæk. Og også af Berggren. Ja, vi har haft nogle mikrofonproblemer, og vi har haft lidt billedproblemer, men nu skulle det hele faktisk fungere. Det kan vi så håbe, bliver ved. Hjem bag det. Rød Lerby. Så med Grealish og Jesper Olsen, der laver frispark mod Grealish.
både Cascarino nummer 9 og nummer 10, Frank Stapleton. Ivan Nielsen. Jesper. Mølby. Det står til Sivebæk. Han står helt fri i højre siden. Men det gør til op i venstre siden. Det overligger Sivebæk. Pragtfuldt i sagen her. Laudrup. Berggren. Ingenting, siger dommerfremfører. Stapleton. Dansk frispark for Mosaic. Vi kan tydeligt høre de danske tilskuere. 4.000 er der vel af dem. De er på vej til Mexico. Men det er lidt så fandme også. Det er Jesper Olsen også. Freddy. Jeg har 4 i offside. Den ene af disse typisk Morten Olsen dirigerede offside-spiller. Lerby. Berggren med inde på midten. Godt spillet af Jesper Olsen til Laudrup. Berggren helt fri. Laudrup. Og Danmarks første hjørnespark efter 21 minutter. Skulle han måske nok lige have stukket bolden indenom til den helt frie Berggren. Ja, men ellers kan der se rent ud. Han har meget stor respekt for det åbne spil. Vi har fået til åbne og Sivebæk. Det kan de ikke lide. Jesper Olsen sparker. Hjørnesparker. Frederik Melkjær. Lerby, Elkjær, ikke offside. Han er ikke offside til mine. Jeg afslører tv-billederne desværre ikke, men... Kolossalt synes jeg, som Jesper Olsen arbejder. Virkelig. Det skal være på Rasmussen. Det er den også. Første gang han er for alvor i aktivitetsmålet, så han ikke meget til den stående nede i hjørnet. En chance for ham. Lorentzen. idé.
Søren Busch mod Stapleton. Kommer Elkjær forbi Eddie Moran. Første omgang. Og hvor bliver det så? Så er der fløjtet for fastprisstart. I en situation, hvor det ikke skulle have været gjort, synes jeg. Julio i dag, her. Og det er interessant at se, at når han ligger ind på midten, så er det Mahir Lawrence, der tager af ham, og når han går ud på fløjen, så skal det være Moran. Og det kan de to ikke lide. Mens han skifter, så bliver der... Han har revet op til mange ting. Lerby Parker. Og Laudrup! Ja, det er ikke noget, der tænker sig på. Den får jeg tage øjeblikket i luften. Herligt. Pigernes andet, tredje hjørnestart. Mod 1 til Danmark. Stillingen altså 1-1 til Liam Brady. Op i luften. Det var Cascarino, der gik i luften, men satte af på Ivan Nielsen. Elkjær alene fremme på løbet. Og Kraft. Og så Laudrup. Og det er Brady. Nej. Der kommer Fældberg. Elkjær på vej inde på midten. Lige ved Preben Elkjær, man har i starten veloplagt en spydspids, som vi har i dag i Preben, og det er jo helt forrygende, hvad han lægger op til og får ud af sit. Jeg tror, de er forholdsvis tunge og lidt primitive irske forsvarer. Det her er Elkjær. Det er typer, som han kan sætte ud af spillet med sine snævre driblinger. Ja, og allerede på nuværende tidspunkt, der er forskelligt og på ham. Sådan i perioder, så de ved godt, hvor Så gør os klar til en irsk udskiftning allerede. Rasmussen med, han er helt passiv. Men har ikke brugt ham. Ja. Tony Grealish ser man, der ser ud til at jeg kan bedømme der rigtigt. Vi må forbi City her. I højre side. Og der. Ikke med frem. Kom med nu. Ja, for godt med hele tiden.
Marksberg. Dommert. Han spiller Gunnar og Cornelius. Jim McDonough. Wichita Wings i øvrigt samspiller til USA her efter denne kamp. Jebby. Fri højre side igen. Sådan. Det var Chili, sikkert hjem. Skarpt for hjem. Godt ud. Og så er jeg nødt til at prøve begge Celery og få det frem. Hvis det er sådan, at det svarer til, at offsiden, når man ikke rigtig virker, så er der totalt det inde kan lyde gøre, så må man have fat i ham med til. Bremsespilsbar. Det er ikke særlig sygt, men okay, så fodbold. Bakken Bæklind. Torino i luften. Tredje synes jeg på ryggen af Nielsen og Frisbak. Spændende type nummer 9, det er hans første kamp. En tredje landskamp i år. Vi kan se uddannet i september måned. Godt og vel 5 minutter til halvleg. Bæklind efter. Frisbak. Gengivet så er det banen, der gør det til en ekstra svær bold. Hvis den hopper ind, det er nøjagtigt sådan en bold, når de må, men som han er magtesløs over for bølgene. Nyde danske hopper, man hele tiden har søger hen mod, sådan at man holder vist. Og så de tilbage i banen. Laudrup. Kommer der. Stivbæk med i rød.
altid dejligt at se den danske. Hvis en spiller kan det, så er der hele tiden, så kommer rørene. Der er nok lidt at snakke de næste par dage, så helt ret i, at de skærmer op for hinanden. Det er Jes Boelsen, så det var Søren Lerby for frem, og det er jo med til Søren mister den, når jeg som derhjemme, for vi har en til området. Kevin Moran, der er med fra. Der mangler et minut efter halvleg til en uafgjort 1-1. Hvordan? Ikke optaget denne gang. Det ser for træt ud. Kommer så klart ikke. Han er på og jeg tror specielt det danske hold virkelig charmerende spil i første halvleg ikke har udbygget i. Ja, så er vi ved at være klar til anden halvleg. Der er ikke foretaget udskiftninger på det danske hold. Man kunne frygte, at Sepp Piontek var fristet til at skifte Søren Lerby ud. Situationen er den, at han har et privatfly holdende ude i lufthavnen her, og faktisk umiddelbart efter kampen skal ud til det og hjem til Bochum, hvor Bayern München spiller pokalkamp i aften, og så vil hans manager Latek her, han er med. Lidt barske betingelser, synes jeg nok. Ja, jeg vil faktisk kalde dem uforsvarlige, og jeg synes, det fortæller lidt om, at Bayern München muligvis er i krise, fordi man kan da ikke forlange, at Søren skal tilføre holdet noget i en svær udkamp i aften. Slet ikke, som han har arbejdet her, som han jo altid gør på landsholdet. Der er ikke noget med at holde pauser, når man hedder Søren Lerby. Drivkraft på midtbanen, sine dejlige ryg frem af banen. Mølby laver frispark. Jesper Olsen forfølger modstanderne hele tiden. Og så ind imellem to mand. Ikke frispark. Det er nok ikke forfældigt. Jesper Stribling og inviterer Bækling til frisparket. Jo, dengang var der frispark. Men der er fordel. McGrath. To mand fremme på sigerne.
det. Den danske forsvarsformation er nået hjem. Kevin Sheedy. Ja, det er godt at sive væk. Han er normalt uhyre farlig i venstre siden for Everton. Men der er lukket godt af for hans spil herovre. Midtjysk hjørnespark. 7 McGrath fremme. Også Stapleton og Cascarino. Ready. Med Kjærstad. Og så Laudrup. O'Leary efter ham. Og så scorer han. Michael Laudrup. En perle af god. Supertalentet Laudrup har stået til igen. Gang aflevering frem af Morten Olsen. Forbi O'Leary. Og så bagom ham. Ja, det er sig selv målmanden James McDonough, når han klapper. Michael Laudrup til tallet. Se den her igen. Det er mesterligt til det. O'Leary halser efter Laudrup. Og så bag ved ham. Ser McDonough på halvdistance. Lely. Fremragende dansk start på anden halvleg. 2-1. Det var Laudrups 18. landskampmål i landskamp nummer 27. Hvis han forskånes for uheld fremover, så bliver det ham, der slår Morten Olsens landskamprecord, som han sætter i dag med sin 76. Cascarino mod Gambo. Ja, der findes jo så mange afgørende kampe, så når der endelig er en, der som i dag kun har teoretisk betydning, så er det også, at spillere slipper nemt om ved det, eller i hvert fald vil slappe af ubevidst. Men jeg synes, vores gør det ved at spille simpelthen strålende fodbold, og det er jo også den bedste og mest underholdende måde for vi andre, at der bliver slappet af på. Ja, Mølby ligger oppe på banen efter sammenstød med Brady. Vi tager bolden ud af banen. Jeg tror, det var med McGrath, ansigt til ansigt, og dommeren støjter af her, så Mølby kan... Nej, det gør han ikke endnu. Mølby er sidder der på benene. Og så har vi bolden ud af banen, så Mølby kan få behandling, men han ser ud til at være klar igen. Ja, han er nok lidt groggy. Han ramlede næsen ind. Vi kan se
Lægen Rasmus Bak Andersen skal lige se i øjnenes reaktioner. Han er frisk nok til at grine af det, Mølby. Ja, han har jo en fremragende fysik, men det var et dumt sammenstød, han havde der. Forhåbentlig er han helt frisk igen. Det ser ud til det. Der er fløjtet for frispark til pigerne. Så Shitty. Nå, tak. Det var da godt set der. Ivan Nielsen dengang, der dirigerer jo færdig. Ja, jeg tror, mens vi venter på det frispark dernede ved Troel, så kunne jeg godt tænke mig lige at bladre tilbage til Laudrup's mål. Og jeg så ham til træningen i går lave det samme, hvor Ivan Nielsen og Søren Busk efter tur var nede og ligge for at blokere et skud, der ikke kom. Og så det er altså en helt utrolig evne, han har i så svær en situation, at bevare overblikket til at gøre noget, som man egentlig vil få skæld ud for, hvis man brænder. Men han er så sikker på, at han kan klare det, at det er helt fantastisk. Og der sejles op af åben for over på den danske langside, man kan kalde den det. Offside. Kæmpe offside. Kevin T.D. nummer 11. Det er okay. Den er lige ved at være stukket til Jesper. Han var egentlig nok sejt. Dorensen, der er med fremme den gang. Siger man offside. Ja. Den er gået et par gange med mere uskyldige frispark, den med at tage frisparket med sammen. Og ikke på det sted, hvor det er begået, men denne gang. Der snuppede Michael Laudrup også en 12 meter i. Det gjorde han, det har han gjort før. Jeg mener ikke at se vores landshold udnytte bag som det, og irerne er spredt for alle vinde, når vi opgiver bag. Den er også meget bred, den her. 75 meter, det er så. Irerne har ikke tabt en rigtig vigtig fodboldkamp på den bane i 13 år. Det er altså VM eller EM-kvalifikationskamp. Og de er altså bagud her. 2-1, 10 minutter ind i anden halvleg. Efter. Ja, der er indirekte frispark, farligt felt af Jesper Olsen. Det er godt gået ud af Troels Rasmussen, det der. Og det er et blændende udkast, og man kaster ud i den side, hvor Iren mangler, efter han har været op og lægge ind over. Så det er ikke rigtig noget ud af det, men ellers er det godt set af Troels. Drop.
storartet til både Michael Laudrup og Sivebæk. Der er faktisk ikke andet for Sivebæk at gøre end at gå selv nu. Ja da! John Sivebæk første landskampmål efter en solo-tur ned fra midterlinjen med herligt bandespil med Michael Laudrup. Velkommen i Storhedsklubben, John Sivebæk. En 32 landskamp af første mål. Så er det godt. Ja, Elkjær trækker til højre og trækker et par stiger med sig. Vi kan prøve at se det nu her. Han kan faktisk spille Elkjær lige op der, men så er han nok bange for, at Preben er offside, og så trækker Preben over, og John gør det eneste rigtig kører bagom og har fysik og hurtighed til at komme fri. Glimrende set af den unge Vejleberg. Så er han heldig at få en kontra på det her, men en over McDonald. Ja, men det er faktisk også så velfortjent som noget. Ian styrter forvildet rundt en gang imellem i danske smarte kombinationer. Ja, for sagen er, at den går man ind i nærkampet med Ian, jamen så har de mange gange en fordel på grund af deres råstyrke. Så det er derfor, vi har spillet dem helt rigtigt ved at åbne det og få dem ud i nogle små kombinationer, hvor de ikke rigtig kan begå sig. Det danske publikum er det vidunderligt, sejren er hvor. Det er sådan også være. Det kun går der vel en halv time tilbage. Glimt. Og så tror jeg, vi er klar til at tage Jens Bertelsen ind på banen. Og det er Lerby, der takker af og tager afsted til Bochum, hvor han skal spille senere i aften. Jens Jørgen Bertelsen, en af de spillere, som har spillet samtlige VM-kampe, kommer altså ind her efter 14 minutter i anden halvleg, og Lerby er afsted til lufthavnen. Ja, jeg kan jo allerede nu høre Preben Elkjær bagefter sige, at taktikken var, at vi skulle foran 3 ind i begyndelsen af anden halvleg, så Søren kunne være lidt mere udhvilet til i aften. Men jeg vil stadigvæk hæve det, at jeg synes, det er rovdrift. Men Svend, det er vel den første sejr herovre, vi er på vej til. Vi har spillet 8 gange tidligere mod Irerne. Vi har vundet 2 gange her i København. 3 gange uafgjort, og så 3 nederlag eller her i Irland. Jesper Olsen. Og så Mølbø. Skal han også have sit første landskampmål? Ja, det skal han. Hvis han skyder en anelse tidligere, så er McDonald ikke med. Det er en pragtfuld forsøg. Jeg forsøger at loppe den over ham, og det er det eneste rigtige. Det var synd, han ikke fik held af det, for det er en pragtfuld detalje. God redning i øvrigt. Klo Mølby og Ivar Nielsen, de eneste spillere fra dette hold, som ikke har scoret landskamp. Uden selvfølgelig Troels Rasmussen, målmanden. Elkjær er inde i en offside, Laudrup må gå selv. Nu er Elkjær onside. Laudrup. Ja, det er jo i de der situationer, jeg gerne vil have, Preben prøver at hamre til den udefra. Han har et pragtfuldt spark, der er svært for en målmand, fordi han er til at ramme den uren. Det er rigtigt af ham at holde på bolden. Nu er medspillerne frem.
Hansen. Derovre ligger Søren Busk. Og åbner højre siden. Morten er derude. Det er lidt. Ja, det tangerer jo noget, jeg vil kalde fodboldopvisning. Det er boldleg. Man kan se her, hvor spillere nyder det. Indbyrdes forståelse om spil uden bold, og ja, der er faktisk alle de der raffinementer, som vi ønsker, at en god fodboldkamp skal bestå af. Frank Andersen varmer op på sidelinjen nu. Det er altså suverænt. Morten Olsen. Pragtfuld aflevering. Christian Laudrup fra Mølby. Ja, det bør blive udvisning. Det giver nok ikke andet end advarsel. Advarsel til nummer 5. O'Leary. Nu er han træt af at blive løbet om hjørnerne af Michael Laudrup. Jamen, det er jo en fuldstændig oplagt chance, der bliver taget fra Michael, så du har ret i, at det er sådan noget, som jeg kalder nødbremse, og ud med sådan en fyr. Havde det så bare været en halv meter længere fremme, så vi har fået et straffespark ud af det. Ja. Men lad os se, om ikke de kan score alligevel. Laudrup kan. Elkjær kan. Jeg tror simpelthen også Mølby kan herfra. 4-1 byder det fra det danske publikum. Laudrup gjorde det 3 gange i træk, lige nøjagtigt derfra i går. 9,15 meter skal muren væk. Elkjær, der var 5 meter fra. Og det er jo ikke fordi, jeg synes, at det irske hold er et dårligt hold. Jeg synes indimellem, de er overrasket med at spille ganske pænt opad, men jeg må indrømme, at der er i fodboldopfattelse og i teknisk og taktisk kunden, at der er der klasseforskel. Ja, Stapleton. Bækling. Ja, man har indtryk af, at de indimellem ikke aner deres levende råd over for danskernes måde at markere på skift forskellige spillere. Det er jo uhyggeligt sjældent, at vores forsvar bliver taget ud af det, hvis en bliver snydt, for så er der en ny parat hele tiden. McGrath. Det var Jesper, der var helt nede ved baglinjen og hjælpe sit forsvar. Mølby er gået i position. Det er Jens Jørgen Bertelsen også. Det, der er så vidunderligt ved vores spil, er, at når vi er trængt, så forsøger vi hele tiden at spille os ud af vanskelighederne. Det vil sige, at vi holder ved spillet deroppe af, og på den måde, så kommer vi ikke ud for de der paniksituationer. For virkelig vendt en forsvarssituation til en angrebssituation. Martin Sorensen er fremme for at støtte Stapleton. Bækling. Elkjær er fremme.
Ja, det er jo et bravurnummer af de helt store. Tænk sig lige nede foran eget straksfelt lave det der. Det, Jesper tror selv på det i dag. Det kan man da i hvert fald se. Det er nok noget nær hans bedste landskamp. Hans 24. i øvrigt. Det er ikke noget, der står i lærebøgerne, Laudrup laver. Hånes op fra de danske tilskuerpladser i Irland af et tegneseriehold. Der kommer Jesper. Det er som om irerne lader sig inspirere af det danske spil. De vil faktisk kan spille det samme til det. Svendsen. Offside. Ja, og det er der, jeg mener, at irerne slet ikke er så dårligt et hold. Og jeg har i masser af år syntes, at man også i Irland, men måske især i England, havde den her opfattelse af, at der skulle bankes frem. Det synes jeg ikke, at man ser så meget i dag. Og det er da muligvis, fordi de er blevet smittet af det danske spillere. Det må man da kun håbe, for det er den vej frem, vi skal i fodbold. Irerne har sat en angriber ind i stedet for en midtbanespiller, Mike Robinson. Over 14 er kommet ind. Kommer fra Queen's Park Rangers. Og Morten Olsen bliver skånet for yderligere overlast nu med sin fibersprængning. Forlader sin rekordkamp nummer 76 og afløses af Frank Arnesen. Og så har begge hold foretaget de udskiftninger, de må. Så er det spændende at se den nye forsvarskonstellation, nemlig med Mølby nede i en rolle som sweeperen, liberoen, der dels skal rydde op nede bag markeringsspillerne, husker Ivan Nielsen og samtidig skal støde med frem. Det er den rolle, man i flere år har tiltænkt den unge Mølby. Nu har han succes på Liverpool så i øjeblikket på midtbanen. Men på længere sigt er det nok løsningen. Det er i hvert fald det, der kan gå mest gnidningsløst, når vi er i gang. For ellers en spiller som Ivan Nielsen er også en pragtfuld libero-type. Men det vil være tåbeligt at fjerne ham fra sine markeringsopgaver nu, det er klart. Det, der kan være problemet, det er styringen af dansk offside-taktik. Men okay, irerne skal op og lave 3 mål yderligere for at vinde. Og så er Danmark stadig ikke i knibe med hensyn til VM-kvalifikation. Klart nu sejren inden for rækkevidde, og det giver sejr i gruppen, placerer Sovjetunionen og det vil spillerne og Sepp Piontek så gerne. Burn. Nye mand. Mike Robinson. Så mangler 18 minutter. 3-1 i dansk favør. Rasmussen.
af boksen. Offside, siger dommeren. Og den dømmer han selv. Linjevogteren havde ikke engang flaget op. Elkjær. Det var frispark. Dommer transfer. Ja, du siger 3-1, og det er jo rigtigt, og vi har helt glemt det straffespark, som vi helt klart blev snydt for i første halvleg. Men det er man jo tilbøjelig til at glemme, når vi fører 3-1. Store danske koloni synger, der er et yndigt land. Det var den i øvrigt også, da Kong Christian blev spillet inden kampen. Ja, så skal den danske nationalmelodi efter fodboldsroliganernes opførsel. Eller hur jeg opfatter det. Der er frispark. Det er offside. Ned bagfra. Ja, det ligger fedt. De er udspillet på det bandespil mellem Andersen og Sivebæk. Berggren, Elkjær. Det er opvisning, og det er fodboldspil i verdensklasse. Berggren kunne have afsluttet spil, men hvorfor dog gøre det, når Elkjær ligger helt fri? Herligt kørt igennem i højre side. Det er Berggren til Elkjær, der er trukket væk fra offsiden og lokker ind i hjørnet. 4-1. Jeg synes, den tæmning af Berggren der, det er noget med foden, men han kunne lige så godt have revet den og gået hen og lagt den foran Elkjær. Det er utrolig flot lavet. Ja, vi er på vej til den største sejr nogensinde mod Irland, så jeg godt love. Og var det 2-0 og 3-0 over dem. 3-0 sidste efterår i Københavns Idrætspark.
Og nu kan vi da roligt synge sejren af vores. Selvfølgelig er den da det. 13 minutter igen. Ja, 5-1 i Norge og 4-1, hvis det holder her i Irland. Jeg synes, man kan fornemme, at de der blændende takter fra Frankrig, de er i hvert fald i forstærket udgave kom ind på holdet igen. Jeg tror, de kan bevare forløb i Mexico. Burn. Tim Becklin. Der kom i luften. Og redning af Poul. Skud fra Mike Robinson. Jeg tror, det er det andet skud mod Troels Rasmussens mål i hele kampen. Det første tog han så også af. Okay. Forbi Olette. Frispark. Frank Hansen dernede og rydder op. Så Laudrup. Der fløjtes for Kiers frispark, Laudrup. Og hævet fat i køjen. Fat i McCarthy i hvert fald.
Jorgensen. Ja, offside. Den blev styret af Jan Mølby. Det er rart at konstatere. Det er et bevis på, hvor godt samarbejde der er i truppen. At selvom Morten går ud, jamen, så behøver man ikke at ændre så vital en taktik som offside-taktikken. Frispark, farligt spil. Fabian Elkjær har i øvrigt overtaget anførerarmbenet fra Morten Olsen. Det er også et flot bryderslag. Landstræner Sepp Piontek. Virkelig. I venstre siden. Fire danskere mod en irer. Og derved var flere irer offside og styrkede tilbage i hovedstation. Ja, den eneste måde, man kan overspille sådan en offside-taktik på, er, hvis boldføreren, ham der har den, han kører selv. Men så er det jo bare, at man har fundet ud af at køre direkte efter ham, så man i hvert fald får ham bremset. Og så er det imod boldføreren. Rigtigt. Minut mangler der kampen. Dansk føring 4-1. Sejren kan ikke komme i fare. Frispark af Ivan Nielsen mod Stapleton. Og så dansk kontraangreb. Michael Laudrup og Elkjær alene med Lorentzen. Det ligner ikke Laudrup, det der.
dejlig bred i sådan en situation, Jan Mølby. Man forstår godt, han har succes hos Liverpool. Han har i år, synes jeg, udviklet sig kolossalt. Meget mere bevægelig, end han nogensinde har været. Boldsikker. Samtidig. Og hans klubkammerat Bæklin. Vi skulle lige have Bæklin til at afslutte der, og samtidig så er han altså en formidabel markeringsspiller. Det er en virkelig stor all-around-spiller, Mølby. Berggren og Jesper i foreningen, og så Elkjær åbner i højre siden. Kommer der. Ja, 2 mål har han lavet. Han fører Elkjær. En meget stor første halvleg spillede han. Og hele tiden, som sædvanligt i anden halvleg, været en konstant trussel for det irske forsvar. Ja, det er absolut en af Elkjærs allerbedste landskampe. Også når man ser bort fra de 2 mål. Kører på sidste minut, ifølge mit stopord. Jeg synes, det har været interessant at se, at selvom den irske sekser, Liam Brady, har fået relativt stort spillerum, så har han ikke rigtig vidst, hvad han kunne gøre af bolden, fordi de øvrige var dækket op. Og det, synes jeg, er en blændende taktik at lægge over for sådan en spiller, der ikke mere ejer evnen til selv at køre. Det går Jesper til gengæld ind mellem 3 irer der. Manager Ron Atkinson sidder på tilskuerpladserne og vil gætte på at få klappet sig varm her i den sene eftermiddagskulde. Vi glæder over sin protégés store indsats. Tiden er udløbet her på mit stopord. Ivan, der på det nærmeste gør, hvad der passer ham. Og så er kampen overstået. Den sidste af Danmarks kampe i den europæiske kvalifikationsgruppe 6 er overstået. Og så er man nok sige vel overstået. Men i lange perioder af denne kamp fik vi i verdensmesterne. Ja, og billederne må have talt deres tydelige sprog også på skærmen derhjemme, så det har været en stor oplevelse at følge holdet her for anden gang i træk på udebane. Spille helt fantastisk dejlig fodbold. Vi kan kun med meget stor fortrøstning og meget store forventninger se frem til Danmarks indsats næste år i Mexico City, hvor der spilles åbningskamp den 31. maj og finale den 30. juni. Det kunne jo være vidunderligt, om Danmark var med også der. Men selvfølgelig skal traditionen følges. De danske spillere skal over aflevere en uvurderlig souvenir til deres trofaste tilhængere. Claus Berggren, Mogens Rasmussen sidder trøjen der. Elkjær kommer med sin trøje med nummer 10. Op til publikum. Som tak for den fantastiske støtte, holdet har gået hele vejen igennem denne turnering. Som altså har givet sejr i gruppe 6 foran Sovjetunionen. Danmark når op på en total af 11 point for 8 kampe. Men Sovjetunionen har 10 point for 8 kampe, og det er altså disse 2 hold, der går videre til slutrunden i Mexico. Kampen senere i aften mellem Schweiz og Norge er bare en formalitet.
der skal overstås. Den har slet ingen betydning for, hvem der kommer til Mexico. Og med disse billeder af glade danskere, beundringsfulde irlændere, siger vi farvel her fra Lansdowne Road i Dublin. Altså 4-1 til Danmark over Irland. Den største sejr og den første sejr nogensinde i Irland.